Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal og hjertelig velkommen til denne her video. I dag der har jeg en Look Fantastic box igen. Vi kører lige beauty box tema her i denne her uge, så kan vi lige få dem lidt af vejen. Så det håber jeg, at I synes er meget fedt. Men det her det er simpelthen Look Fantastic for oktober måned. Og jeg pakker det lige op her, sådan så at jeg lige kan se. Men ja, skal vi ikke bare hoppe ind i den? Vi starter med Brush Works Lash Curler. Altså jeg bruger jo ikke lash curler, jeg får lavet lash lift. Det er lidt svært at se i det her lys, men jeg er virkelig, virkelig glad for lash lift i forhold til, da jeg fik lavet vipper, fordi mine vipper, når jeg fik lavet dem, de holdt sådan 14 dage, og så faldt de alle sammen af. Og det, så er det dyrt, ikke? Men mit lash lift, ja, det er lidt svært at se i det her lys, jeg sidder i nu. Så jeg bruger ikke den her, så den ryger jo nok ind i en giveaway eller et eller andet, hvis der er nogen andre, der kan bruge den i min familie eller sådan noget. Ja, så har vi en, det her mærke, jeg kan rigtig godt lide. Espa Clean and Green Detoxing Mask. Virkelig, virkelig, virkelig lækker mærke. Jeg har haft noget shower gel derfra, og det er bare, altså, det dufter så luksuriøst, og det føles luksuriøst. Altså, nu har jeg prøvet en creme, og altså sådan en body cream, og en shower gel, tror jeg det var, af det her mærke. Og begge dele var jeg rigtig glad for, og man følte sig bare så lækker, når man smurte sig ind i det, fordi det bare duftede af spa-behandling, ikke? Altså, det duftede ligesom at komme på sådan en spa-ophold, eller ind i sådan en spa-afdeling, hvor man sidder i noget boblebad og får maske og alt det der. Så det glæder jeg mig virkelig meget til, denne her, så jeg håber også, den lever op til mine krav, hvis man kan sige det sådan. Så har vi et produkt her, som er fra Delilah. Det er også et fedt mærke, det har jeg også prøvet før. Longwear Pencil Eyeliner. Det er så en sort eyeliner, det bruger jeg heller ikke. Så det er da lidt øve, men så kan det være, at der er nogle andre, der kan bruge den. Jeg bruger ikke rigtig sort eyeliner, eller sådan eyeliner generelt. Jeg kan godt nogle gange, hvis vi skal til sådan en fødselsdag eller sådan noget, hvor jeg måske har taget noget øjenskygge på, så kan jeg godt lige at gå ind med en hudfarvet en, der lige sådan kan på nederste kant. Nederste er våde kan, fordi det ligesom giver sådan en wow-effekt af, at det åbner sig. Men jeg synes, at sort eyeliner på mig, jeg kan godt lide det faktisk, hvis man kører sådan en flydende eyeliner, eller som sådan en winged eyeliner. Det kan jeg godt lide det, men ellers så synes jeg, at mine øjne bliver sådan meget lukket i, og meget sådan små at se på, og jeg vil gerne have sådan noget stort og flot, eller hvad man kan sige, ikke? Så har vi et makeup produkt mere, som er fra Lottie. Et mærke her, jeg tror faktisk ikke, jeg har prøvet noget derfra, og det er en farven hedder So Good, er det en lip? Nå, her, Long Wearing Matte Lip, Liquid Lip. Jeg pakker den altså lige ud, fordi den er en farve, jeg rigtig godt kan lide, så den vil jeg da lige prøve. Ja. Ej, det der plastik nogle gange, når man prøver at få det af, ja, det er irriterende. Ej, det er en rigtig flot farve. Den har også en god størrelse. Man prøver at se, wow, den er flot. Prøv lige at flytte tommelfingeren. Den er altså flot, hva? Sådan en rigtig god rødlig en. Så har vi en heat protection i en sachet, og det er fra Beauty Works. Hvad hedder den? Heat Protection Blow Dry Cream. Det er sådan en sachet, man lige kan prøve. Ja, det er bare en heating cream til håret. Og så har vi det sidste, som er fra Lixria Skin Universal Emotion Day Moisturizer Night Cream Serum Based in One. Så det er sådan 3-i-1 produkt. Så
Ja, det lyder rigtig, rigtig lækkert. Og jeg har... Jeg skal lige prøve at se, fordi jeg har filmet... Både glas i boks. Nå nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke vælge det, mens jeg filmer. Jeg håbede lige at kunne vise jer det, men så kan jeg vise jer det i... hvad hedder det nu? Jeg viser jer det i vloggen. Det er det, jeg gør. For den her uge VM-vlog. Det gør jeg. Men jeg håber, at I har kunne lide den her video. Hvis I har kunne, så må I meget gerne huske at give en like og abonnere og kommentere. Hvis I kunne tænke jer at følge med i livet bag kameraet, så med sociale medier, som altid være skrevet ned i beskrivelsesboksen. Og ellers må I have dejligt til, at vi ses igen. Hej.